sammen, velkommen til dagens video. I dag vil jeg vise jer nogle små hemmeligheder inde i den nye byhal i Bloxburg. Så lad os komme i gang. Så, den første er faktisk herinde i det her agtige trofærum, hvor du kan se lidt forskelligt. Der er det, at hvis du skruer volumen op herinde på det her, så kan du faktisk høre det gamle musik. Jeg vil lige gøre det, og så kan I høre. Så ja, det kan man. Og så vil den vise dig alle pokalerne, som du kan have fået, og det gamle map. Og vi har også et billede af det lige herovre. Så kan du se alle de forskellige trofæer. Den her er virkelig svær at få, for du skal faktisk blive ramt af lyn herinde i Bloxburg. Jeg har nogle af dem, men jeg har ikke dem alle. Jeg har for eksempel den her op, og så har jeg den her. Og så har jeg de her små nogen heroppe. Men det er så også det, jeg har. Og så har jeg en lidt mindre en af den her. Nå, lad os gå videre til de små hemmeligheder. Og jeg sagde secrets, og det betyder sådan hemmeligheder. Hvis man åbner den her, så kan du gå igennem den her lange tunnel. Og så vil du komme ind til den her tunnel. Og her skal du så bare simpelthen løbe ned i den anden ende af af den her del. Og så vil du stille og roligt kunne finde, at du skal bare løbe videre. Men der plejer også at være et eller andet her et sted, hvor der vil stå noget hernede. Jeg ved ikke helt, om jeg kan finde det i dag, men det ville da være fedt, hvis jeg gjorde. Og så skal du løbe ind her. Og ja, der ligger skrald. Men jeg tror, det er lidt her, hvor den fører ind til. Så den fører faktisk ind til det her rum her. Hvis vi lige kan tænde tv'et, så bliver det lidt lyst. Eller nærmere sagt. Den fører ind til den her sådan gade, hvor du kan klare dine mobs eller moods. Det er sådan det, du kan her. Og så har du mulighed for at hoppe ind igennem væggen, og så vil den vise dig det hele. Her kan du se tv, spise noget pizza, slappe af, og det. Og så hvis vi løber igennem den her tunnel hele vejen igen, og så vil vi stille og roligt komme tilbage igen. Det var de små facts, jeg havde til jer i dag. Men jeg vil bare sige mange tak, for at I har set med. Og hvis I vil, må I gerne subscribe. Jeg håber, I har en fantastisk dag. Og det var sådan cirka... Lad os lige stille mig under lyset. Det var sådan cirka alt, hvad jeg havde for jer i dag. Mange tak for, at I så med.